notice. Er det troldspejlet? Det minder mig det om det. Troldspejlet, fanden. Det ringer en klokke, og jeg kan slet ikke placere den. Rick and Morty. Hvordan vidste du det? Jeg har set det alt for meget, mand. Jeg har set den der fucking 300 gange alle episoderne. Ah, it's so bizarre, so crazy, and the imagination of the creator is amazing. Jeg har hørt melodien før og sådan noget, men ja, den er helt væk. Det er fra Rick and Morty. Ja, og ved du hvad? Nå, det er der. Det sidder min mand og ser hver aften. Så det er bare sådan noget, jeg hører. Rick og Mortys dimensionseventyr bryder alle grænser for, hvad man kan tillade sig. Den er faktisk meget provokerende, men det er jo det, animation kan, og musikken har derfor også den rette syrede sci-fi-lyd.